Så er vi nået til den nye importfunktion i S-Plan, og det er en Excel-import for de årlige udledninger specifikt. Og det er en importfunktion, der svarer til Pulses import-eksport, som også er det der lille udsnit, der er her. Der vil igen være mulighed for at stille spørgsmål til sidst, hvor vi slukker for optagelsen. Godt. Hvornår bruger man den her import-funktion? Altså det er, når man gerne vil indlæse udledte vand og stofmængder for overløbende, for eksempel fra andre kilder. Det kan være Mike-modeller eller målinger og den slags. Det kan også godt være bare generelle masseopdateringer, altså årstal, faktorberegning, regnserier og den slags. De separate regnvandsudløb, det nævnte jeg også før. Vi har jo den her nye masseberegningsfunktion, og der ligger en optagelse på som webinar her på startsiden med de 5 nye funktioner i S-Plan i version 6, hvor man også kan se, hvordan masseberegningen fungerer. Og det er jo specifikt for de separate regnvandsudløb. Nå, men jeg vil lige starte med at vise, hvordan ser importfunktionen ud over i Puls, fordi det er jo egentlig den, vi har matchet op imod. Inde i Puls, der kan man gå op i værktøjskassen og vælge import af data. Så vælger man udledning, når det er de her årlige udledninger. Så vælger man årstal, og det skal nu være for 2025, og for de regnbetingede udløb. Og man henter skabelonen herover, så får man et Excel-ark, som er gjort klar for 2024, og så kan man ligesom udfylde alle de her tal i kolonnerne for metode, regneserie og vand- og stofmængder. Når man så har udfyldt det, så vil man så kunne importere det direkte til Puls igen ved at drag den ind i den her kasse herover. Den har jeg jo altid været lidt misundelig på, det ved I jo godt, ja, der har kendt mig igennem længere tid. Det har vi jo så nu også i S-Plan. Så nu under menuen administration, der er der en fan, der hedder Export Import. Over i venstre side kan man eksportere alle mulige forskellige Excel- og shapefiler. Det tager vi ikke lige nu. Men herover er importfunktionen af udledningerne gjort klar. Så man kan hente det her importark og bagefter indlæse det igen. Og det viser os lige om lidt. Så det fungerer på samme måde som Puls. Der er lige nogle regler og nogle opmærksomhedspunkter. Det er jo kun den kasse her, altså kun de datafelter her, man kan indlæse og opdatere i S-Plan i den her importfunktion. Når man laver eksporten, så vil S-Plan eksportere alle udløb, man har liggende inde i sit datasæt. Så det er altså ikke kun dem, man har et Puls-ID, eller som står til, at de skal indberettes til Puls. Så det vil være dem alle sammen. Så det betyder også, hvis man vil genbruge det ark til sin Puls-import, altså direkte derover, så skal man slette de rækker eller de udløb i Excel-arket, som ikke er relevante. Og det vil ikke medføre, at man sletter udløbene i S-Plan, når man indlæser det her ark. Man kan ikke bruge arket til at slette et udløb. Man kan omvendt heller ikke bruge det til at oprette et nyt udløb i S-Plan. Så hvis man tilføjer en ny række og giver det et navn og et ID osv., så vil S-Plan ikke oprette det som et nyt et, fordi det er ikke sådan, at arket fungerer. Så nævnte jeg før også, at de her tal, bortset fra fosfor hernede, de skal være heltal, for at det matcher til importen over i Puls. S-Plans eksport Excel-ark er sat op til, at den afrunder tallene her, bortset fra fosfor, sådan så at der ikke er nogen decimaler. Så det problem får man ikke, hvis man i forvejen har udfyldt de her tal med decimaler. Så skal man være opmærksom på, at tomme værdier inde i rækkerne vil ikke blive indlæst. Altså S-Plan vil eksportere felter, der er tomme, og hvis man gerne vil indlæse en tom værdi eller nulværdi, så er man altså nødt til at indsætte 0. Og hvis man ikke overholder de krav, der er sat i Excel-arket, så kan man få sådan nogle fejlmeddelelser. Det her er nogle eksempler på det. Det her det er et eksempel på, at man har et decimal på nedbøren, hvor den aktuelle værdi er 600,6, men det skal være et heltal uden decimaler. Så på den måde får man hjælp til, hvad man skal have rettet i sit ark, og i øvrigt også, hvad for en række det drejer sig om. Regnserien er jo som sagt et fritekstfelt, og når man importerer det her Excel-ark til S-Plan,
og man har tilføjet en ny type, altså en ny navngivning af en regnserie, så vil S-Plan indlæse det som en ny værdi. Så det vil sige, at man får i den her drop-down-menu altså en ny kategori i sin liste. Det skal man være opmærksom på, fordi at stavefejl vil den jo anses som forskellige regnserier og sådan noget. Så dem kan man så masseopdatere igen, hvis man kommer til at indlæse 2, der egentlig er den samme værdi. Og det var også lidt det, du spurgte til før, Stine. Metoden har vi jo også talt om. Det skal være de her koder her. Og som sagt, nogle af jer har også allerede set den her fejl, som man så kan rette under administration. Det, der er med metodefeltet i Excel-arket, Excel-arket ser sådan her ud, så er metodefeltet her, det er, at der er en drop-down-menu, der viser præcis de metoder, I har liggende i jeres datasæt, i jeres 2 menuer herover, sådan så I kan vælge den korrekte. Og det er også fordi, at de skal være sat op til de her koder. Så når S-Plan eksporterer, så eksporterer den de her numre 32, 33 osv., hvilket betyder, at det her ark kan bruges til indlæsningen til puls direkte også, ligegyldigt hvad der står her efterfølgende. De grå kolonner her, de første 3 her, er bare nedtonet, fordi dem kan man ikke opdatere. Man kan ikke ændre dem. Det er bare sådan, så de passer til arket over i puls, og man kan genfinde sit udløb. Ja, som sagt, Excel-arket kan bruges også til pulsimporten. Vi er lige nu, mangler vi lige det aller sidste på det her metodefelt, men jeg forventer, at opdateringen kommer i morgen, så fordi jeg der så ser den her optagelse, så skulle det her også gerne virke. Vi har haft frygteligt travlt, for at være ærlig. Vi nåede det simpelthen ikke lige til i dag. Jeg skal, inden vi går til spørgsmålene, hoppe over i S-Plan herovre. Fordi når vi går under administrationen, så har vi jo eksportfunktionen her, hvor man kan hente sit ark. Den åbner vi så herovre. Godt. Det her, der skal I være opmærksom på, at der er 2 faner, ligesom der er i pulsesimport. Så det er for konkret år, som er den første fane, og normalåret, som er den anden fane her. S-Plan eksporterer det, der ligger inde i jeres S-Plan database. Så det vil sige, med de forskellige årstal, der har været i tidens løb, de data, der reelt ligger herinde. Som sagt, de første 3 kolonner her, det er ikke nogen, man kan ændre i eller redigere. Det er bare, så man ved, hvad det er for et udløb, og hvad for et puls-ID. Her kan I også se, at jeg har altså en række udløb, som ikke har et puls-ID. Dem kunne jeg jo vælge at slette, sådan så at jeg ikke kommer til at opdatere dem, fordi dem er jeg måske slet ikke interesseret i. En anden ting, man også skal være opmærksom på, og som er i forlængelse af det, jeg sagde før, med at man skal indberette sine stamdata først, og bagefter sine udledninger, det er, at når du først indberetter dine stamdata, og du har et nyt udløb, så vil du jo få tildelt et nyt puls-ID direkte fra puls. Så det vil så blive gemt her, og så kommer ud i din eksport. Det kommer ikke ud her, hvis man jo ikke har indberettet sine stamdata endnu, og derfor ikke har fået tildelt et puls-ID. Så dem her kunne man så passende slette og sige, dem er jeg faktisk ikke lige så interesseret i. Og som sagt, de vil ikke blive slettet, når man importerer dem. S-Plan vil bare kigge på, hvad for nogle udløb har jeg i min tabel. Okay, dem opdaterer jeg så. Hvis jeg så laver en fejl, kunne vi måske godt starte med. Jeg vil lige gemme det her også. Så kan vi lige se, hvad den siger til, når vi så indlæser det nye ark. Det er den, jeg lige havde gemt nu. Så siger den, der er sket en fejl. Række 8, vandmængden skal være et heltal. Så på den måde kan jeg få opdateret mit ark, sådan så det matcher de krav, der er stillet. Jeg nævnte også, at regnserien, hvis jeg opdaterer, tilføjer en ny type.
Ny regnserie. Den ligger ikke allerede i min liste herinde. Jeg kan lige vise det herovre, når man åbner et udløb. Og så har en regnserie her. Jamen, jeg har de her forskellige typer. Det er DMI, lokalmåler, SPK-måler, ukendt osv. Årsmiddelbøger. Hvis jeg så importerer, skal jeg lige se, om jeg havde lukket det andet ark. Ellers så vil den sige, det kan du ikke. Så siger den, du har importeret dine data uden fejl. Og så kan jeg gå til, og nu skal jeg lige huske, hvad det var for et udløb, jeg overhovedet kiggede på. Det var mit RUVE01. Og så er min nye regnserie kommet på herover. Jeg havde jo kun opdateret den i mit konkret årsfagene her. Og nu er den så blevet tilføjet som en ny i min liste her. Sådan fungerer regnseriedelen i importen. Man kan jo selvfølgelig opdatere årstallene, og de er vigtige, fordi der skal stå 2025 for de udløb, man gerne vil indberette. Så nævnte jeg også, at for metoden, som vi ikke er helt færdige med, det kommer lige om lidt, men der er der nu en, så eksporterer den ligesom de data, man har liggende i sine metodefelter nu, og i listen her kan man se, hvilke metoder man har liggende i sine kategorier inde i sit datasæt. Det betyder også, at man kan ikke tilføje en ny, ligesom jeg gjorde med en ny regnserie. Jeg er nødt til at vælge en af dem, der er eksisterende herinde. Så jeg kan ikke via mit importark oprette en ny metode. Der er jeg nødt til først gå ind under min metode, altså min udløb, metode for udledt vand og stofmængder, og så oprette en ny type, hvis den ikke er inde i mit datasæt i forvejen. De fleste af jer har allerede nogle bestemte typer, I allerede bruger. I har måske en niveau 2 modelberegning, eller en masse niveau 0 til separat regnvand osv., og så vil I jo genbruge dem. Så det er kun, hvis der er nogle nye typer, I vil skulle bruge. Godt. Og det er en god idé, når I selv vil teste det, at I bare sletter en hel masse af de her rækker, bare efterlader et enkelt udløb og leger med det og prøver at importere det ark, og så slet alle de andre rækker. Fordi på den måde, så kan I helt selv styre, okay, hvad er det egentlig, den indlæser, og det er korrekt, osv. Og bagefter kan I også prøve at opdatere et enkelt udløb over i Puls på samme måde, og se om det også fungerer. Og så er der tid til spørgsmål, og jeg slukker for optagelsen.